Hej hej til alle jer, der ser med på YouTube, der ikke er med i min pop-up Facebook-gruppe. Så den her video her, den er lavet specifikt til en knit-along, hvor vi strikker den måske fedeste bluse, jeg nogensinde har designet, nemlig Rytme for Filculana. Det er en gratis opskrift, og her under videoen, der har jeg linket til, hvor du kan hente opskriften. Og jeg har også linket til pop-up Facebook-gruppen, hvor du skal være så hjertelig velkommen til at komme og kigge med og strikke med. Lige nu der er vi i gang med modul 3, og der handler det om at strikke tofarvet mønsterstrik, og ligesom få sat op til at strikke mønster her, og det handler også om at strikke mønsterstrik med tre farver. Så kom og se med. Jeg bruger en app, der hedder Knit Evenly, når det er, at jeg en opskrift får givet, at jeg skal tage et antal masker ud, jævnt fordelt på omgangen. Og det er ikke særligt tit, når man skal tage under 5% ud, eller 10% ud på en opskrift, så er det meget, meget sjældent, at der står beskrevet, hvordan du skal gøre det. Men der står bare at tage jævnt fordelt ud. Man kan også bare regne det ud på sin lommeregner i sit hoved. Men når der nu findes sådan en gratis app, så synes jeg, det er meget lettere bare at bruge den. Hvis du synes, det kan være svært at få skubbet maskerne op på pinden umiddelbart efter, du skifter til de tykke pinde, så kan det være en fordel kun at skifte den højre pind, og så vente med at skifte den venstre, til du har strikket omgangen rundt. Jeg skal jo have strikket 17 masker, og så skal jeg tage ud 3. Sådan der. Og så er det, at der i opskriften står, at du kan lave en venstredrejet eller en højredrejet udtagning. Du kan faktisk lave en udtagning præcis sådan, som du har lyst til det. Nogen kan rigtig godt lide at lave sådan en, hvor de strikker en og strikker i bagerste maskeled. Så skal du altså strikke en maske mindre, inden du tager ud, for så har du strikket din maske, og så strikker du herom i bagerste maskeled. Så er du taget ud. Den tager sådan her ud. Den er jeg ikke så vild med i glatstrik, for den giver ligesom sådan et lille bump, der bliver at se. Så kan du tage ud ved at løfte lænken her. Og så strik drejet ret ved at strikke i bagerste maskeled. Og prøv at se her. Så har du en maske, der peger mod venstre. Hvis nu du havde løftet bagfra og strikket i forreste maskeled, sådan der, så har du en maske, der peger til højre. Det bestemmer du selv. Det, der er vigtigt, det er, at du gør det samme hele vejen rundt. Du kunne også bare have lavet et lykke. En lykke hedder det, sådan her. Og sat på og strikket videre. Du bestemmer helt selv. Der er ikke noget, der er rigtigt. Der er ikke noget, der er forkert her. Der handler det bare om at skal have taget en maske ud. Sådan der. Så nu tager jeg lige ud jævnt fordelt hele vejen rundt, og så viser jeg, hvordan jeg får sat op. Nu er du måske nået hertil i din video, hvor du skal sætte op til ryg og sidestykker og forstykker. Og der har været nogle spørgsmål omkring, hvad det er, at man gør her ved sidestykker. Og du kan sådan lige skimme det her sidestykket. Og herinde på sidestykket, som der afhængig af, hvilken størrelse du strikker, går over et antal masker. Der strikker du ligesom mønstret for skudsen, så du på den ene pind strikker blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid. Og på den næste pind, så strikker du hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvid, blå, hvis det giver mening. Men nu vil jeg lige vise, hvordan du sætter op. Du har din omgangsstart, og så strikker du hen over ryggens masker. Så kan du sætte en markør. Og det kunne jo være en hvilken som helst markør. Jeg har alle mulige forskellige. Men så sætter du simpelthen en markør oppe på dit strikketøj. Så strikker du hen over sidestykket her. Sætter en ny markør op på pinden på dit strikketøj. Strikker hen over forstykket. Sætter en ny markør. Og så når du til omgangsstart igen bagefter, der foreslår jeg, at du sætter en markør, der afviger fra de andre, så det er tydeligt at se, at det her, du har omgangsstart. Og så strikker du sidemønstret hen over sidemønstret, og ellers bare mønster over ryg og forstyk, som beskrevet i opskriften.
Jeg vikler garnet, som jeg sætter til, det vikler jeg 5 gange rundt om min lange finger på højre hånd, for så ved jeg, at jeg har nok til at hæfte med. Og jeg er jo ved omgang start. Og så skal jeg jo lige have delt her. Sådan der. Sådan kan jeg godt lide at have min trådspænding. Det kan være, at du godt kan lide det på en anden måde. Og inde i Facebook-gruppen, som jeg også har linket til her under videoen, hvis du nu er kommet til Knitalongen af omveje, der viser jeg noget om dominans. Og jeg har jo min dominans her forrest på fingeren, tættest på hjertet, tættest på knoen, altså den lyserøde. Og det hedder forrest på fingeren, fordi at det her nede, det hedder første knogle eller første led. Og det er ikke for alle, at det bliver dominans. Der er 1% eller 2%, hvor det er omvendt. Men for de fleste, der er det altså sådan her. Jeg strikker som sagt den største størrelse, og nu skal jeg strikke 22 masker, hvor jeg skiftevis strikker med den ene og med den anden farve. Og det er altså mit første sidestykke, og jeg har omgangsstart her. Det var 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Og der kom jeg ikke igennem hele tråden, kan jeg lige se. Start lige forfra, travle op. Det er altid vigtigt, hvis du opdager, at du ikke er kommet igennem hele tråden, at du så ligesom går tilbage og lige får det fikset, for det er altså en af de der ret tydelige fejl og rigtig dumme. Sådan der. Så det var vist 18. Jeg tæller lige efter en gang. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. Ja, det var 18. 19. 20. 21. 22. Det var sådan, det var for mig. Og så sætter jeg min første markør heroppe på strikkepinden. Og nu skal jeg i gang med at strikke over ryggens 153 masker for mit vedkommende. Og jeg strikker efter diagrammet. Så jeg siger en med den gule. Sådan der. Og så skal jeg så til at strikke 5 med den gule. Og der viser jeg lige, hvad jeg gør med garnet her. For jeg bryder mig ikke om lange flotteringer. Og det er der nogen, der gør, hvis man gerne vil have vrangen ude og sådan noget. Man synes, at vrangen ude, den er så pæn. Jeg vender ikke lige min bluse med vrangen ude, og jeg viser heller ikke min vrangside frem til så mange andre. Så det, jeg ligesom gør med min flottering her. Og det gør jeg, hvis jeg sådan har mere end, når jeg strikker i så tynd garn her. Hvis jeg, og i et garn som det her, fordi det er jo superwash behandlet, så det er en lille smule glat, og der er også noget nylon i. Så på den tredje maske her, der snorer jeg, det vil sige, at jeg strikker ind, og så i stedet for at strikke henover, som jeg hele tiden har gjort her, så strikker jeg altså nedenunder, og jeg stritter med fingeren her, for at du ligesom kan se, hvad det er, jeg laver, og så strikker jeg ovenover igen, for prøv at se, nu kommer jeg til ligesom at fange den her lyserøde her, 4 og 5, og det gør også, at det ikke bliver for stramt, og så kører jeg lige sådan her en gang med min finger. Og så siger jeg igen 5, 1, 2, sno på den tredje, 4 og 5. Og så skal jeg strikke en lyserød. Sådan der. Og det er min omgangsmarkør, du kan høre, der ligger og kører mod bordet her. Jeg kan ikke lige få den til ikke at gøre det. Nu prøver jeg at vise her igen. I lidt langsom gengivelse. 1, 2. Læg mærke til, hvordan jeg også bruger mine fingre på højre pind, til ligesom når jeg har strikket ind her, så skiller jeg, går under, trækker igennem, bruger igen mine fingre her til at skille, når jeg skal henover. Sådan der. Og nu strikker jeg lige til at have strikket 153 masker. Det behøver du ikke at se. Og så skal jeg sætte min markør igen og strikke hen over siden.
51, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 86, 87, 88, 89, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 150. 1, 2, 3. Ha! Jeg er strikket for langt. What to do? 153 masker, og så sætter jeg min markør op på pinden. Og en af de ting, du kan gøre for at se, om du er helt sikker på, at du har talt rigtigt. Jeg tæller altid to gange. Men det er, at den skal begynde at slutte ens i begge sider. Nu skal jeg så strikke hen over de 22 masker på sidestykket, og det er jo skiftevis den gule og den lyserøde, begyndende med den gule, der er farve A, og den lyserøde, der er mønsterfarven. Så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 og 22. Så skal jeg lige finde min markør igen. Så sætter jeg en markør, og nu strikker jeg hen over forstykket. Der strikker jeg mit mønster igen. Og igen snor på den tredje, og strikker igen videre her, sådan så jeg har 5 mellem hver. Og så strikker jeg til, jeg har i min størrelse 22 masker tilbage. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har jo sat op til begge mine sidestykker. Jeg strikker der bare til omgangsmarkøren. Og så er der sat op, og så er vi klar til bare at strikke derudad og følge mønstret. Hvor fedt er det? Jeg er jo ikke den, der er hurtigst her i vores gruppe. Men jeg strikker til gengæld også den største størrelse. Så det vil fair nok. Og er heller ikke monogam strikker. Jeg strikker på et par andre projekter. Hvis du er i samme båd som mig, så skriv her nedenunder, hvad det er, du også strikker på lige nu her, samtidig med, at vi har knit along. Det kunne jeg jo godt tænke mig at vide. Sådan der. Tak for, at du så med. Glem ikke at give videoen en tommel op, hvis du ser med fra YouTube eller fra Facebook. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du ser med fra YouTube og tænker, det er mega fedt med de her teknikvideoer her, så laver jeg jo en teknikvideo hver evig eneste fredag normalt, og i perioder som denne her, så har jeg lidt flere videoer i løbet af ugen. Og det har jeg jo blandt andet, fordi jeg både har knit along, og jeg har, pop-up medlemsgruppe lige om lidt. Så jeg kører en masse ting på én gang, og det betyder sindssygt mange videoer, det kan godt være, at det måske er lige i overkanten, men der er i hvert fald rigtig mange videoer på min kanal lige nu. Og når det er, at jeg ikke har så travlt, som jeg har nu med at lave videoer, så kommer der som sagt bare en teknikvideo hver evig eneste fredag. Tusind tak, fordi du så med. Vi strikkes ved. Hej hej.